Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på strandet, og vi er oppe i Yemen, som I nok så i sidste episode, hvor vi gav herop. Og vi skal egentlig have vist Yemen frem. Og når jeg siger vi, hvad mener jeg så, drenge? Os. At ja. Vi skal følge dig rundt. Ja, ej. Jeg har selvfølgelig også det gear, ikke? Ah, det har du godt. Oh, okay. Skal vi starte med historien? Ja. Okay. Ja, læser du højt. Jeg vil gerne tage. Nej, jeg læser højt. Endelig fandt vi vores skønne hjem. Det har været en lang rejse, men endelig har du formået at klare det. Denne ø er det rene paradis. Vores forældre og deres forfædres fædre har gennem årene opbygget denne smukke ø. Det er vores natur til at forbedre øen endnu mere, end den allerede er. Hvis du har mod på at hjælpe dine kammerater, kan du tjene nemme penge. Heroppe kan du... Wow, gosh. Heroppe kan du sejle tilbage til de andre. Her kan du sejle tilbage til de andre, når du har nok ressourcer. Det vil medføre en ordentlig fordel i spillet. Pøj, pøj. Yes. Og I kan egentlig bare i pause her, hvis I gerne vil se reglerne. Og det der med ressourcer, og det vil medføre fordel, det er prestige. Ja, som vi kan se her, så er der prestige, og det kommer snart. Og vi er de første, der får det. Det håber vi i hvert fald. Okay, til at starte med, så har vi en portal. Jamen, det er vigtigt. Er den Risa? Ja. Og hvem? Og nu kan jeg gå på Usen med Gibbert. Tak til den, der gjorde det. Det var spændende. For tredje gang i dag. Okay, må jeg trænge dig mig at tage den? Hvis den er Usen. Jeg har fået 3. Ja, det er hos. Okay, her der kan I se, at den er Risa. Og vi er ved tegn i bare der Risa. Jeg kan ikke lide de to står derhen. Nå, men ja, vi får i hvert fald lige taget weed frem, og så ser vi lige, hvor meget weed vi får, at egentlig tage den. Yes, vi fik halvandet sagt weed. Drenge, lad være! Drenge! Han ja. Det kunne være. Nå, skal vi tjekke på queen? Ja, det var det, jeg lige tænkte. Fuck, vi er gode, mand. Nej. Og man kan gå længere tilbage. Åh, det synes vi selv ikke over. Au, hey. Okay, Kost, jeg tror bare, vi stopper. Nå. Lad os lige se, om PP min også er reset. Det er den så ikke. Hvad sagde jeg? Stop, ellers du får smæk med min hakke. Nå, men ja, jeg tror bare, vi stopper. Jeg er 3 HP, drenge. Nå, men vi skal i hvert fald lige have rullet nogle keys, som jeg selv ikke kan i min celle. Du er også flotte. Har du... Hvorfor har du på dig? Jeg vil sgu åbne dem til videoen. Ja, jeg skal. Jeg vil også. Spinny, han har sgu også taget hende. Nå, jeg kommer til at have en i cellen. Eller, nej, jeg tror bare, jeg viser vejen hen til vores celle. Så kan jeg lige se, hvor den er, så kan vi lige vise designet og sådan lidt. Papa. Ja, det er meget fint træfarm. Ja, nå ja, det kan vi lige vise. Her har vi nogle træfarm, der er der ikke 6? Der er 1, 2, 3, 4, 5, nej 5. Der er en der, en her, derhen, og derhen. Der er ude af VM. Det viser vi bagefter. Det viser vi, dreng, det viser vi senere. Men i hvert fald, der skal vi lige vise vores hytte frem. Vi har første selvgang, og så er det nummer 10, 11 og nej, 9, 10 og 12. Og jeg var selvfølgelig den, jeg var den, der gjorde sådan, så vi fik et OCD, fordi jeg har 12, og jeg kunne have taget 11, men jeg gad ikke til. Ja, okay. Her har vi vores chestroom i hvert fald. Vi har ikke rigtig noget, så jeg har ikke lyst til at vise frem i PT i hvert fald. Men her har jeg i hvert fald min keys og kost, hvor du... Jeg er lige her. Værsgo. Og oppe i den her rank her. Så nogle gange er vi jo på, så vi har lavet en automatisk hardt farm, så når vi ikke er på, så tjener vi ja, der kan vi lige vise, og det meste, det går egentlig bare ned i kisten her, og så, ja, vi kan lige se, er der noget inde i ovnen lige nu? Er der ikke noget inde i ovnen? Når finden er blevet tømt. Ja. Jeg har en dem der, kan, skal... Den tænker, at anden kan tabe, når vi er ved at slutte den af. Ja, vi tager det, inden vi går ned og tænker, Ja, og jeg har også... Ja.
Men vi tager de der keys først, og så tænker jeg, at jeg går hen og køber adgang til den der mine for 500.000. For jeg render med at lige få... Og jeg får selvfølgelig en af jeres dårligste keys hver, ikke? Jeg får mine to, det var for mine okay. Ja. Men det var, og shoppen er faktisk også lige her, den kan vi også lige vise frem. Jeg viser lige shoppen, bare. Ja, så kom. Ja, jeg shoppen er her, så kan man se, at man kan komme ovenpå der også, det kan vi også lige... Ja, det er ikke, at man lige gider vise. Ovenpå? Ja, ovenpå shoppen. Ja. Der er jo den der glaskoppe, eller kugle. Men jeg tænker, at jeg smutter hen til casino, så får jeg lige åbnet de her keys i hvert fald. Jeg vil tjene nogle monetas. Hvor ja, Benny, hjælp. Sig nu her. Goddag, drenge. Hej. Gør vi lige sådan en der, så har vi lige 6 poletter. Lad os se, om vi kan få noget gode. Og jeg vinder jackpot. Ah, forhåbentlig ikke. Forhåbentlig ikke. Jeg fik 8.000. Ja. Bare lige 120 på, det ville være dejligt, hvis vi lige får det. Får vi? Ja tak, træske. Ja, træske. Om alt vi vandt det samme, fordi vi er seje. Ja. Nå, men vi skal også lige spille de to guldpoletter og to diamondpoletter, og jeg render med for rød, fordi... Ja, vi får rød til det. Benny? Ja? Kig på mig. Jeg er også så skønt. Da-dam, da-dam. Hvor er du henne? Da-dam. Men ja, kan du komme der? Ja. Kan du tage det? Nej, jeg har ikke adgang. Er PP her? Lol, der er PP her. Lad det være. Ej, det burde stoppe. Ja. Okay, der kan man faktisk campe, hvis folk gør, når tager kittet. Bare så stort. Ja, det var det også bare være dårligt. Ja. Nå, jeg har i hvert fald råd til at købe det der for 500.000. Ja. Ja, men det gør du ikke. Jo, det gør jeg. Ej. Jo. Så spiller så selv jeg mig og Spinny også, så vi kan gøre det. Spinny kan. Det har jeg allerede. Og så skal jeg sætte det lige for 250. Nej, vi snakker om det. Okay, bare lad mig. Jeg tænker, at jeg kan og køber det, og så får vi i hvert fald adgang til minen. Så kan vi lige se, hvad der er i hvert fald ret meget guld og iron, har Spinny i hvert fald sagt. Ja, mand! Så hvis det er jo en nem måde at få XP på, så kan man bare høre lige på skiltet. Er vi klar? 3, 2, 1 og go. Sådan der. Yes. Jeg tror, vi har adgang til den nu. Det er så også lige et sted mere, man kan flygte ind, når man lige tænker over det. Ja. Yeah. Det er egentlig bare guld og iron, der er i minen. Og så noget sten, som man så kan sælge. Den tænker bare, at vi dropper, og så skal vi ikke bare lige cut til, vi er nede i sanden, og så går vi ned og sælger nogle ting. Jo. Så vi ses lige om lidt. Jeg tænker lige, vi nakker ham her. Nej, han er team. Nej, jeg er ikke team her. Jeg er team. Ja, men det gør jeg ikke. Han har også en ting. Hvad hedder han? Et eller andet Quartus. What? Nå. Jeg kommer til at ned til den. Så er vi ned til den. Og ja, jeg tænker bare lige, vi kommer ind og får noget. Oi. Nu værer jeg. Jeg har det noget. Yes. Hvad med season skal vi tage dig med? Nej. Den kaktus? Hvor meget gav jeg dig? Hvor meget brød gav jeg dig? Jeg har 3 stacks. 3 stacks og 16, ikke? Nej. Okay, så får du 16 der. Hvad med kaktus? Ja, det har jeg også her. Jeg skal bare lige dem deroppe. Yes. Vi får lige nogle ting, vi skal ned og sælge. Vi har 3 her, så kommer. Det er 32, ikke? Jo. Jo. Og så er det... 2,16 kaktus. Jeg tror ikke, jeg tager ud sidst med. Skal vi have så dem med? Nej, jeg bare kan få dem med. Der ligger jeg også et. Jeg har... Så kan du også lige vise mere. Jeg har kun 5-6 seeds kost. Ja, jeg har det i mit højde. Ja, så giver du mig lidt. Nej, du sælger bare seeds. Du har mindst penge. Altså, vi ligger lige til BM. Det er lidt dejligt. Ja, det er faktisk ret dejligt der. Og man bugger heller ikke sådan i vandet, når man bugger sådan her. Nej, det er egentlig meget dejligt. Men ja, vi har fuldt lige med det også. Så vi skal også lige huske at vise piratskibet lidt med. Og jeg bugger, dreng. Nå, sådan der. Jeg bugger ikke mere. Og det er bare sådan, jeg klister lige sådan lidt ned. Han slår væk. Nå, yes, så er vi i hvert fald noget ved ham. Så det er en stack for 105.000. Og så... et for 1.600. Det kunne i hvert fald, hvis de har sat også nogle specielle shopskilde, som de har i shoppen, ikke? Ja,
så går man selv lidt hurtigere. Ja, men det er fint nok. Bare man kan se, tænker jeg. Okay. Så er vi i hvert fald næsten på 500k igen. Ja, sikkert. Jeg kommer til at 700. Ja, skal jeg bare sælge sidste, eller vil du have dem på kasse? Nej, du sælger bare. Jeg har solgt mine og sælger. Okay, ja. Så skal jeg lige op, mange ting jeg har. Jeg har 800k. God, yes. Og du har købt det. Jeg har... Ja. Jeg har 539k. Jeg har bare det, så synes jeg, at du skal gøre det. Du kan jo sætte 3 med det. Ja. Jeg har spørget til, hvad du har klart. Nej, lad være med det. Nej, det skal vi ikke have. Vi tager lige pp-min, så jeg kan mærke, at jeg kan vise det. Nå, yes. Skal vi lige gå ned og kigge på de rare skiver, drenge? Jeg er allerede broken med gear 20%. Er du sammen helt spæt? Low ground. Au! Nå, ja. Okay. Det er det samme som der på andre jeg steder. Jeg får boost for lige, boost for lige. I hvert fald. Og der kan man købe strength cuts og iron gear. Jeg tror bare, jeg tager en enkelt strength cut, det må være nok. Drenge, lad lige være. Man kan købe strength cuts og iron gear dernede, i hvert fald. Så vi ved... Benny, du kan gå op lige derovre. Okay. Godt. Jeg kommer i hvert fald hen med et double bug boost, så det er egentlig meget fedt. Så ja, så tænker jeg, vi bare... Har vi ikke vist hele den frem, drenge? Hvis normale hytter. Ja, det er rigtigt. Og de der husketapper, der er ikke noget specielt ved, hvis I tænker det. Nej. Jeg tror, det var ikke noget, der kom med noget specielt ved dem på et tidspunkt. Ved jeg ikke noget om. Det har jeg bare hørt. Fan. Wow, mit gear broke eller noget. Der er en lille værre. Okay, normalt husk, skal vi lige se. Jeg kan lige tjekke ud, så vi kan se, hvad der også er derinde. By the way, så er hytterne størrelse ligesom gevand og gitte hytter. Ja, hvis I var der i de rings. Jeg tror ikke, der er en normal spiller heroppe endnu. Nej, jeg tror ikke. Men... Øj, der er en, der er en åben her. Okay, I kan se... Det er ret højt, men jeg tror ikke, man kan bygge sig helt op til. Ja, så er det... Hvad? Det er rimelig svært, det her. Du kan lave rimelig gode farmer herinde. Der er rimelig ja. Gode højde. Jeg tror godt, man kan få lavet en del karakter normalt. Men ja, det tænker jeg egentlig var alt for den her video. Så ja. Skal vi ikke bare slutte den af her, dreng? Jo, det er skal vi den nok kost? Nej. Okay. Nå, jeg vil sige mange tak for at I så med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen. Og så ses vi bare i næste video. Hej.